han det, han er nice. Der skulle simpelthen være kommet sådan noget, ja, Operation Snowdown. Daily challenges, og snemænd er tilbage. Åh, oh, nice. Og så får man en masse gratis rewards. Og gratis skins. Det er næsten det fedeste af det, faktisk. Okay. Jeg har set videoen, yes. 200. The sing-along. Åh, okay, det er okay, den der emote, jeg købte, den er på gratis for alle sammen. Og så fik jeg købt den, så. Okay. Det er ikke særlig julet, det her. Det må vi lige få fikset. Det ender vi lige om lidt. Men det, jeg har snart lige læst, det er, at der skulle være kommet fly. Jeg ved ikke, om de er kommet endnu, eller om de kommer, men det skulle der måske være. Og så skulle der følge med julet, og det skulle være sne. Og de der exotic-våben, de skulle være sat ned. Sådan den dyreste exotic-våben i et PT, det er vist 600, den koster. Det er noget mindre end de der, den kostede før. New quest, kan man så se. Og kan man se dem alle sammen her, hvad man kan få. Så i dag, nej, vent lidt. Okay, hvis man har klaret 9 af de her challenges, så får man et skin. Ham der. 12, så får du hende der. Man kan ikke se det i større billede, det er det, de ser. Men okay. Og det, man skal i dag, der får man en baggrund og et backbling ved at visit Snowmando Outposts. Og søge kister, når man er der. Og hvor de er, det ved jeg ikke. Den finder vi nok. De vil ikke til at overse så meget, tror jeg. Så får man noget graffiti, og man får noget rap, og backbling, hvad hedder sådan, emoticon, play emoticons, glider, pickaxe, play pickaxe, og rap. Ja, okay, og så når man klarer dem alle sammen, så der kommer en hver dag. Man starter med 2. Okay, og så får man simpelthen de der skins, som igen, man kan ikke lige se dem, det er sådan lidt ærgerligt faktisk. Det kunne være nice, hvis man lige kunne trykke inspect, men man må lige få skiftet til noget mere julet, og så må vi lige finde nogen at spille med. Og så er det ellers bare blevet jul, synes jeg. Mangler lige, måske lige en nissehue, hvor det var meget fint. Det må jeg lige få skaffet. Det har det til en anden gang. Men ja, lad os komme i gang. Vi skal finde nogle... Der kom sådan en challenge, kan jeg se. Vi skal finde nogle outposts. Hvor meget... Kan vi vide, hvor mange den kan stakke med? Okay. Nå, hvad er det, vi skal have, siger du? Ja, vi skal finde nogle af de der outposts. Mm-hmm. Og jeg ved ikke lige, hvor de er. Jeg kan se en. Der. Spotted. Ja, der. Super. Ja. Jeg skal kraftigt med flyve. Og der lander meget bedre end os. Jeg lander der, det flyver. Ja, det gør også. Jeg kan ikke huske, hvordan man flyver. Det kan heller ikke. Sådan der. Hvor man skal lige køre den tilbage, og så... Nej, hvordan... Okay, det... det går galt, det her. Nå. Okay, jeg er luften. Hvordan... Space boost. Skal man start engine, så kommer den nedad. Nå, nej, vent det. Nå, jeg skal ikke trykke på noget. Nå, vi skal gå ned. Ej, det er lige meget. Nå, ram 30. 30. Get han sniped. Oh. Der er reader på en. Der er en ting eller anden hos mig. Jeg tænker, jeg booster på. Ja. Lad mig lige snipe dig i luften, mate. Jeg ramte ham 30. Jeg har low fuel. Der er fuel på. Wait, what? Det giver faktisk meget god mening. Ja, jeg flyver lige væk. Man. Jeg ramte ham 30 igen. Ej, jeg har ikke noget fuel. Han ramte 30 igen. Han er knocked! Ja, jeg er væk. Jeg har knocket ham. Jeg har low fuel også. Flip. Wait. Flip. Mit fly er bugt. Wait, hvor blev mit fly af? Snowy flopper. What the? Så vil jeg også have. Og sådan noget... Giver den is på fødderne, eller hvad? Tror det. Jeg er ikke sikker. Altså, jeg har 0 våben. Ja, jeg har lige fået en af de nye. Wait, shit. Okay. God landing. Ja, den valgte bare, for der ikke mere fuel i, så stoppede den bare og gør sådan det. Ja, den har den der, det der skin på der, på bingen. Altså, nice nok, at vi får 2 gratis skins. Ja, men gjorde man ikke også det sidste år egentlig? Jo, men det var sådan ret fæsende. Det var hende der, og så var det juletræet. Det er rigtigt. Ja, de er lidt federe i år. For det er sådan faktisk et cool sådan lol skin, og så hende den anden, hun sådan meget... Det er da en gave. Hvor? Den er godt nok åben. Hvad er der nye items? Der er fly, der er gaver. Er der mere? Altså... Floppers. Måske snemand? Jeg ved det ikke. Det vil give mening. Crack. 22. Nice. Det er jo også lidt kævligt. Det var forvirrende. Ud at flyve. Ja. Man skulle besøge, var det 5 af de der outposts der?
Okay, og vi har besøgt G. Ja. Yeah. Og oh, okay. Hvad er den anden ting, vi skal? Search. Ja, yeah, kiser der. Commando out. Wait. Nå. Ja, der er ikke så meget fuel på. Det var, vi skulle have tanket op. Ah. No balls. Whatever. Ah, no mine. Bare hop ud, hop ud. Ah. Oh my god, det var ikke lige en væg, der er. Der er mere, og det er mere end en, okay. Det er min væg. Jamen, der er mere end en. Holy shit, den ninja. Simpelthen. Og sand her. Åh, oh, der er der. Oh, her. Der er en her. Nemt, så mangler vi tre. Det er rigtig flot kørt der sådan her. Jeg sidder bare lige her i dit floor. Det hvordan bugger det her floor ikke? Hvad? Åh, han rammer 100 igen, måske. Det hvor så står han inde i min fucking rampe. Ja, det er okay, der er to, der de ser samme skin på. Nå, okay. Det er begge to ramt. Dem der man kan se dem på mappet. Det er bare meget lille, men du kan godt se, at der er sådan en plæsen, som vi øvede lige før. Der er en der. Mhm. Og hvor er der ellers nogen? Er det der også en? Ja, det tror jeg. For de værre sessioner plejer den ikke. Jo, den ligger ikke der. Nej, ikke den kister. Lige her, hvor jeg er der. Jeg har fået to. Tre. Nej. Nej, det er ikke mere. Han er lige for mig her. Han er ramt med en shotgun. 70, tror jeg. Man kan maks have 10k. Wait, what? Hvordan har du 10k? Åh, han har så tjert. Åh, okay. Det kan jeg køre. Åh, 55. Der kommer et fly mere. Prøv at sætte et fly. Det bliver nok nej. Under en skar. Kan jeg ikke komme ud af byen? Okay, det er bare, jeg kan ikke komme ud. Har jeg ikke nogen knap til at komme ud? Oj, der var... Åh, det skadede kun... Hvad fanden sker der? Jeg kan ikke samle den her skarv. Den styrer lidt sig selv, føler jeg. Man kan ikke bakke. Sådan da. Nej, men det skal man ikke en anden knap til, ikke? Fordi lige sådan, når du trykker... S. S, så går du op mod luften, ja. Det er den, må du letter på. Ja. Okay, det skal jeg lige have. Hvorfor er det ikke mere smooth, de binds der, altså? Og den gider ikke flip. Så jeg kan vores fly... Ja. Nej, wait, hvor blev det af? Men hvad helvede har du gjort? Nå, det glæder sig op igen med loftet. Nu det er en very smooth experience. Yep. Det er sådan en Chris flopper. Også en medkit. Hvordan bliver den egentlig? Det tror jeg, de gjorde også en Midas flopper og alle de andre. Open up! Hvad får du? The big chill. Oh. Okay, det er nice. Wait, kan man også få de andre exotic våben, man? Sådan der, du var lidt væk. Nej, jeg var lige sådan af. Det rammer de der. Det er godt. Det er godt. Den bokker med i bøk. Nej, han bliver klæst ikke. Ja, fuck. Der er ikke match. Fragget en. Ja. En eller anden, de lander bare sent. Der er 0 kister. Sådan. Jamen... Hvad? Search chest, og så er der bare 0. Ja, jeg vil gerne have. Fed challenge, altså. Jeg vil flyve ham her. Og der var den snowy flopper. Den ser altså sød. Kommer ned. Ja, hvor nu? Ja, nej. Eh. Not so smooth. Jeg går bare ned. Nice. Nu så lige skal æde sådan en her. Så må jeg få jer effekten. Nice. Det er sådan lidt, altså, man kan bruge dem selv for liv med, men det er ikke det, de skal bruges til, føler jeg. Storm Scout koster kun 500 nu. Ja, okay. Så det er, hvorfor fanden den, var den anden ikke sat noget, så? Mærkeligt. Pas, det så var det sker, bare det, fordi det er sådan en midlertidig ting. Ja, yeah, true. Men han blev elimineret. Det var hurtigt.
Easy money. Crack. Har vi et eller andet? Nej, vi har ikke noget spændende sager. Pickaxe, om det er risky, men... Ja, det skal prøve at gå ind i så. Nå, okay, det var ikke så risky. Fair nok. Der er ikke nogen, der har rockets. Han har heller ikke rockets. Og skal vi søge? Ja, altså... limited resource. Jop. Hvor er de der 20 rockets fra lamaer, når man mangler dem? Og så vil vi faktisk ikke se nogen lama. Jeg har brug for en lama med nisse på. Jeg sad og tænkte præcis det samme. Hvorfor har de ikke gjort det noget før? Du skriver på Twitter, at der, altså, der var snemænd, men de er blevet fjernet. Men der står ikke noget på Fortnite status Twitter om det. Wow, okay. Men nogen der skrev, at efter de havde været inde i en snemænd, så kunne de ikke skyde resten af gamet. Så man kunne måske tænke sig, at det er derfor, de er blevet fjernet. Også en AI-NPC, der angriber dig med en RPG. Er hun altid sur på default? Det tror jeg. Hun dropper i hvert fald voldsomt ud. Ej, Nufi! Jeg sidder og tænker, jeg har sagt, at jeg har fået noget galt i halsen. Væk, jeg er chok. Jeg tænkte, det der, er det Jesper, der joinede, eller er det ikke? Det er ikke, det giver nogen mening. Nå, jeg vil også bare lige nå for styr. Surprise! Jeg var faktisk sad her og kædede jer, så tænkte jeg, at I skal lige have lov. Ja, så er det dig. Hvornår du? Altså, når jeg er på, så er jeg på. En gamer CS. Vi spillede de der nye wingman maps, som lige var udkommet. Og nu fandt kunne allerede flashes og smokes og nades og sådan noget. Nej, jeg kunne en smoke. Ah. Jo, ellers har jeg glemt den. Nå. Fordi jeg kan kun en nu i hvert fald. Nå, jeg skal ind nu. Vi ses her. Hej. Okay, det fungerede ikke. Super. Okay, det er bare alle køretøj der bare. Op for sløbe. Den er fuld allerede. Det kan jeg ikke se. Crack, 1 HP. Yes, også. Tag fights, det er bare skuffet. Man mister så meget liv hver gang. Rammer det? Det er fuld. Tror jeg. Nah. Det er lidt svært at se. Jo. Pussy. Jamen, har jeg ikke endnu. Tabte du CS, eller? Nej, vi havde en mate, der åbenbart ikke kunne finde ud af at komme ind i spillet, så nu gider jeg ikke. Nu vil jeg bare sidde og forstyrre jer, mens I er i gang med at vinde. Det synes jeg er da bare hyggeligt, når to mand er ude. Ja. Han lyver. Den ene, han lagger altså bare igennem. Den han prøver flank. Okay, det er ham, der han lagger. Nå, okay, så de er begge to. Okay, super. Der er et big shield til dig, forresten. Værsgo. Ja, men jeg går lige efter et bøl. Hvad nu, Nufi, du kunne jo join? Det er lidt julet, Nufi. Ja. Det er et navn. Kunne du godt lige sætte den til at opdatere? Lige ja. På et comeback på FN-scenen. Så folk kan begynde at bruge kode Nufi, inden den bliver fjernet. Prøv at spille lige først, tror jeg. Spørg noget match. Når du hopper ned. Sure. Nej, for... Det kunne gå rigtig galt. Han nåede lige sidde derinde. Ja, det er lige. Han er nok. Han er bedre med. Medkit. Nice. Når man har sådan en bounty, sådan små zoner her. Den der ekstra cirkel, den forvirrer mig lidt. Der er så mange cirkler at holde øje med. Kæmpe stor, altså. Jeg tror han er, det tror han er derude. Jeg tror mand. Ja. Men ja, godt kort. Tror du ret. En nice. Det er sgu da pumpe og bomber. Ej, det kunne jeg ikke aldrig. Jeg fik ham. Sjøj! Jeg finder ikke det friske. Han har headshot 116. Jeg kan opstå den. Ja, jeg fik ham med den nu. Nå, sorry. Ja, men det er for jeg tænker, jeg ikke så meget liv, og ja, det kunne gå rigtig galt. Pussykøne. Ja, det er jeg er lidt af en pussy faktisk, som Nufi sagde, da han kom ind lige før. Det var til mig. Jeg tror, den der heavy sniper med de der, jeg tror, den er sjov, hvis man kan ramme folk på fly med den.
Ja, den skal vi ud og købe. Han æd, hak et eller andet. What, han er... Nice. Så der er nogen lige under os. Okay, low banan. Fuel. Nej. Åh, kan man ikke komme højere om det her, så gør den sådan, sådan der. Jeg prøver at... at fuel os. Den... Okay, sådan er nu. Okay, det vil jeg komme højt op om bare. Ejsene. Yep, det er ice. What? Okay, vi skal lige væk fra den. Yes, altså... Der er banan dernede, det er igen. Okay. Oh, ramt ham. Nice. Jeg tror måske, jeg dør. Ej, han er hvid, ting igen. Han er nok. Jeg tror, det er en AI. Maybe not. Ja, ja. Der er også 7 mennesker tilbage. Og jeg har 88 skud. Ja, okay. Åh, ramt ham. Åh. Åh. Igen. Nå. Nej, det var ikke. Han er cracked. Han er cracked. Han knocked. Ej, vi har en klinger på os. Det er selvfølgelig... Har du noget healing? Ja, jeg har min. Okay, godt nok. Oh. Ja, jeg vil skudte ham. For en fand... Okay. Han smadrer mig med sin tag ham der. Åh, jeg har fået en gave. Åh. Oh. Gør lige noget andet. Man kunne også lege julemand. Så bare finde en masse gaver, og så bare tage et fly og flyve rundt og give gaver til folk. Og så blive skudt ned, fordi det synes folk ikke er sjovt. Selvom de bliver faktisk glade for gaverne. Hvorfor får jeg ikke nogen sniperskud i de her armorfates? Jamen det skal du, eller den går spamme skud. Jamen jeg har bare ikke skudt det med det. Ja, okay, jeg ramte en. Okay, den skader 25 i hovedet. Han nok ham. Han kommer op på standen. Sådan, lige ned. Oh. Wow. Oh god, jeg kan ikke stoppe den igen. Wow. Der var noget at hente der. Okay. Det er en bil. Jeg ramte bilen. Jeg ramte bilen. Rammer det dem? Det gør det. Begge 62. Let's go. Jeg har videt dog. Det holdt det. Ej, for helvede. Der er ramt ikke. Jeg skifte til side. Det er fint. Nok en. Nej, det er min bot. Oh my god. Hvis du kunne vælge... Hvis du kunne vælge... Hvad vil du tage tilbage? Pumpen eller 100% testborn? Men pumpen. Jeg tror faktisk, jeg laver det 100% testborn, fordi det irriterer mig så meget, at... Ja... Man ved bare, der er kist, og så er de der bare ikke. Det er svært med det der, mate. Jeg vil bare lade for en eller anden, end jeg hopper lige af. Yep. Det er sgu da Krampus. Jeg mister op på plakken. Oh, fuck. Okay, ja. Oh my god, så hvorfor er de altid allerede inde i boksen med dem? Ej, han er... Okay, han har et rigtig godt bloomhorn der, som han er ikke særlig god. Ej, ikke glad boys, eller what? Wow, så lukker du bare døren i hovedet på mig, hvad er det for noget? Sådan er det, når du lukker døren lige i hovedet på mig. Jeg har jogspladses til dig. Nå, ja, det... Ja, nu har jeg gældt den, ikke? Wait, jeg fik den der med. Den talt. Den anden der? Yes. Okay, så vi skal bare åbne dem samtidig. Okay, what? Good to know? Når man skal gøre det i squats, bare stå 4 mand. 3, 2, 1, go. Altså, hvorfor var jeg også parkeret lige foran døren? Wait. Ja, det er måske også at skubbe den der ind, det kan egentlig godt være. Han sidder bare under en... Han er ikke gør... Så jeg holder ham hen. Intens mate kommer i en lastbil. Hans bil kommer. Oh fuck. Jeg kan prøve. Den ene er et hitter bedre. Så. Så tror jeg, lader han bare, som om vi var venner, og så venter han bare på, at sin mate kommer. Jeg har masser af healing, men jeg ved ikke, om vi skal gå ned i sløbe hele stedet for. En cracked. Råd hørte. Der er også nogle i siden her. Kom ind til dig. Der er en på mig. Åh, han er low. Den anden er også cracked. Asia. Åh, bliver rebootet. Smid ham væk. Det er nej. Det kan du godt glemme alt om til dig. Han er ramt. Han er cracked. Han er ramt. Shoot ud. Nu skal du. Ej. Han skal altså bare ikke fight ham det. Nope. Altså,
egentlig farligt, når jeg rusher efter med 23 UAV. Ja, det er en maniac move. Fuck. Ikke noget af det. Fucking ille, så... Nå, vi skal ikke så langt. Hvor døde ham den anden? Han blev... Det er virkelig en big game change det der med, at der er fuel på. Fordi det gør, at man ikke rigtig kan lande derhen. Nu skal man finde fuel. Ja. Så derhen. True. Nu han er sur på dem dog. Det er godt. Hvordan? Vi teamer. Nej, han er sur på dig. Pis. Jeg løg. Så bliver vi med en ramp. Smart. Ej, de er under sander. Sandting med. Jeg kan jo snipe ham der. Au! Så er det betageligt. Ja, det er det da. En crack. Nice, det var ham. Blå punkter. Han er også i vand. Hvad fanden sker der? Hvad fanden var han af? Jamen, du ramte ham med den der. Siden af mig. Ja. Oh, han er... Oh my god. Okay, man, han er cracked. Kæmpe laser. Nu er der afstandet, så skyder. Okay, den er nok. Jeg healer lidt. Ja. Kommer en bil også. Jop. En mere på dig. Ja, ja, jeg kunne. Han er low. Oh. Ja. Oh, hvad fanden skal... Wait, der var lige... Okay. Der var ikke noget lyd lige pludselig. Nice. Hvor jeg kan ramme ham. Du er sendt om der. Oh. Yeah. Merry Christmas. Nej. Nej, touch splashes. I don't know, han er der. Jeg vidste, han ville bruge et skud. Nej, hvor mange har han dem der? Ja. Sådan. Du kan godt glemme det, kan du altså. Jeg stod bare stille, og så han bare kæmpe for at komme ind. Så var han bare op, og han skal bare skyde mig. Oh my god. Er der nogle gode chiller, som der? Vi må lige være luften selv det en anden dag. Ja, det er det. Og folk falder sig til ro, og der lander der ikke 20 mennesker ved hver af de der. Ja, 20. Ja, det render. Det var voldsomt. Ja, det var det altså. Så kan man også have mere end et fly, måske. Jeg tror, det skulle rigtig sjovt gøre i squats, og så måske sådan to og to. Ja. Det kræver bare lidt, at de andre bitches, de andre bitches der, de lige gider at være med. Ja. Nu jeg infiltrerer de ARK-serveren, og så får jeg lige bimse mig ud af det spil der. Okay, godt. God idé. Det er sådan en plan. Ellers så ender du med at få en link. Awww.